you okay, Annie? Annie, okay? Will you tell us that you're okay? This sign at the window that just shook you, I wish you know, Annie. You came into your apartment, left the blood stains on the carpet. Then you went to the bedroom, you were struck down, it was your doom. Annie, are you okay? So Annie, are you okay? Are you okay? You've been hit by a smooth criminal. Gonna make a change for once in my life. See the kids in the street, you're not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer's disregard, a broken bottle top, and a one-man soul. They follow each other on the wind, you know, 'cause they got nowhere to go. That's why I want you to know I'm certain there's a man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make a change. Aftenens sidste konkurrencedans. Allan Tornsberg, du får lov at lægge ud med aftens sidste dommerkommentar. Årets sidste dommerkommentar. Tak for det. Og tusind tak for et forrygende show. Og tak fordi I valgte Michael Jackson. Jeg er også en kæmpe fan. Vi slukker alt lyset, inden showet går i gang, og jeg sidder simpelthen og ryster. Jeg er simpelthen så nervøs. Og bare det nu går godt. Og det gjorde det. Sapsusende. En sværhedsgrad gennem hele showet. En sværhedsgrad, som virkelig var krævende for jer begge to. Og en varierende kost, der var lidt af hvert, som man rigtig kunne se i masteret begge dele. Og faktisk lagde jeg også mærke til, at der var utrolig meget kvindelig og maskulin. Det kan jeg jo godt lide. Man kunne virkelig se, hvem kvinden var, og man kunne virkelig se, hvem manden var. Tak. Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at vi har fundet en vinder i dag. Jens Werner. Vicky, du skal forstå det på den måde, at Sten Lund har været med i Vild med Dans før. Han har gjort alt, hvad han kunne med de damer, som han har danset med. Men med dig har han fundet en partner, hvor han kunne få selv de mest specielle kreationer frem. Og man er ikke bedre end det materiale, man har arbejdet med. Men Sten, han har gjort noget, som han aldrig har kunnet før, nemlig at fundet en vinder, også i dig. Anne Laksholm, du har fået en krammer i aften, og tidligere er du blevet friet til, og du er blevet kaldt lidt af hvert af Vicky. Hvad synes du om den her freestyle? Jeg vil sige, for anden gang i konkurrencens forløb fik jeg gåsehud i aften, og det var ikke på grund af airconditioning. Det var fantastisk. Det var et sindssygt godt show. Jeg begyndte at skrive ned, da I kom ind, så tænkte jeg, at det er det med showstopper og hver eneste ord. Alle jeres overgange og den slutning, I lavede, jamen, jeg sagde, det kunne gøres bedre før, men nu er karakterskalaen for mig ikke høj nok. Så kan det næsten ikke slutte bedre. Vicky og Sten, giv dem en stor hånd. Det var jo fantastisk, det her show. I var så seje. Det var fedt at danse. Det var simpelthen så sjovt. Det var
Og I bydede den af, og I nåede det. Ja, helt vildt. Tak. Ej, mand. Tak til dig. Vicky og Sten. Det her, det var jeres sidste dans i Vild med Dans. Nej. Nej, vi vil gerne rundt videre. Så please stem os videre næste gang. Der er ikke flere runder. Sorry, det er nu, det gælder. Hvordan føles det, Vicky? Ej, det er den bedste fødselsdag, jeg har haft i mit liv. Det er simpelthen... Jeg tæller klar til det her. Aftens sidste karakterer, ja faktisk årets sidste karakterer. Allan Tornsberg. Det er et rigtig flot punktum. Anne Laksholm. Jens Werner. Tillykke. Britt Bendiksen. 10. Du vil stemme på Vicky og Sten. Stem den videre til finalen. Gør det ved at skrive VS på sms'en og send den til 1, 2, 3, 4. Tusind tak. Tak.